Er du klar? Jeg tror, vi har overstået vores chance i isolationen. Det håber jeg. Og nu er vi blevet endnu mere fokuseret end nogensinde før. Det ser bare helt klar. Ja. Prøv at gå op i din hytte, bare lige for at se, om der er noget tilbage. Eller, skal man måske. Det er de sørgelige rester. Så har jeg bare sådan to gange tilpjen med os. Men til en isolation en anden. Det er sådan så, at... Bare omleder som en vild abe eller sådan. Og jeg troede mere, det var... All them tears, eller? Ja. Du ved godt. John Goldman, det er no more tears to cry. For sådan, at jeg er sur på mig igen, alle sammen. Der var ikke nogen, der kommer til at forstå den der reference. Nej, nej. Og dem, der gør, I er awesome. Så meget kan jeg fortælle. Det er bare dumt, at man kan løbe rundt og give dem hej. Altså, thumbs up. Hvad fanden er det for pis? Sådan, det virker lidt sølle på en eller anden måde. Fuck det der pump der. Jeg kan mærke, at min muskler er mindre, jeg har været i tre dage. Så går du ind, og så kigger du bare samtlige celler igennem, for at se, om de har noget godt. Og så siger bare, nu samler vi tre. Hvad er det for nogle ting, vi skal bruge? Det har du styr på at gøre. Vi skal bruge to filer og ducktape, hvis vi skal lave sådan en cutter der. Okay. Der er en fil. Der er en dead rat. Der er en fil. Okay. Fedt. Jeg ved ikke, hvad Blue Book den gør, men jeg kan lide den. You like it. Så den tager vi lige. Der er Blue Book. Ja. Så de vi kan prøve en tur på den andens toilet. Ja, ja. For jeg har tyndskid bare det hele tiden. Sådan der. Køb magasinen, okay. Det var det. Måske tage den der. Morning free, jeg tænker dig. Og i friperioden, der kommer man gerne røve de andre. Ja. Især filer. Har jeg hørt. Var det gaffatape, der mangler nu? Ja. Så det er de to ting og en gaffatape. Mhm. Så kan man lave sådan en basal cutter, så kan du upgrade den ved at putte mere gaffatape og flere filer sammen. Men. Nå. Okay, så samler bare så mange som muligt. Ja. I har ikke set noget. We're not in here. Mens et ur. Okay. En gaffatape er det også lovligt, der er måske. Ja, okay. Det er også blevet fjernet. Ja. Det kunne man. Den der, det er jo lige meget. Der er så mange af dem. Okay. Er det jo ikke ulovligt? Han var lige glad. Fuck det. Åh, der er ikke noget af værdi der. Jamen, den her, den har jeg kun brugt til en paperclip. Paperclip? Ingen idé. Du snakker eller hvad? Er du slås? Få den her kart. Det er Blue Book. Hørte den rigtig god. Okay. Altså, den gav dig faktisk pænt. Det der siger. Det der siger, man. Never ending. Dodo donut. Dodo donut. Okay. Ham Carl, han er ikke meget værd. Det er der ingen af dem, der er, efter vi er færdige med dem. Enten har de kun lort i forvejen, eller så har de kun lort i smuttet. Bare bruge så sygt meget gaffetæt, altså. De forstår det overhovedet ikke. Så bare kunne gaffe... Det er ikke. Gaffelicious. Gaffetank eller sådan noget. Hvorfor den er... Det er faktisk noget med penge endnu, kan jeg se. Har du også noget også bare? Nå, det er... 87 dollars, man. Så så er det jo nok den vej, vi skal skaffe os noget gaffetæt på. Tænk på bare... Vi kan bare betale for at komme ud, sådan. Tænkte, at det kunne være, at der var nogen, der solgte gaffe, og så kunne vi købe dem. Nå. Så kunne du lige tage to filer. Det er godt over i USA, så det kan du bare... Hvis du bare har nok penge, så betaler du bare ud i fængsel. Sådan er det bare. Det er sådan $100 per dag, kan du takke for. Mut! Nu bliver du dyrt i bænken. Ja, ja. Så er bare sådan... Livstids dem der, og så er bare... De skal ikke have fat i røget, jo. Ude på gaden, vel? Det bliver rigtigt. Der er pure... Vil du stadig gemme den inde i din... Fordi du kan også spare den på dig. Ja, men der er jo chance for, at de visiterer en også, jo. Nå, okay. Det er dem, de tæver hver morgen. Ah, okay. Så skal du bruge gaffetape oveni. Okay. Så vi skal se, om vi ikke kan købe gaffe af hinanden. Det er mere jo bedre. Nå, ja, måske.
Ikke rigtigt. Nej. Jeg kan godt lide, vi er klogere end dem. Det er vigtigt. Kom her. Altså, Paul, kan jeg gøre noget for dig? Nej. Nej. Sikkert forstås, som det gør noget for dig alligevel. Med the police. Altså, vi kan også bare prøve at tage den der, og så prøve at... Jeg prøver lige at klipse det, noget. Sådan men, eller noget. Det kan også være, at vi først skal gøre det om natten. Ved det ikke. Skal vi ikke lige gøre det sådan lige foran? Var det en sniper, der tog skud efter, eller? Jeg har ingen idé. Det kunne godt sådan... No! Nu mistede den også. John! Det kan godt være, jeg skulle have gjort det om aftenen. Men det ser ud til at virke. Altså, den mistede liv. Ja. Så nu skal vi bare på skadestuen tre gange mere, eller sådan noget, så... så kan jeg være der. Du bare plukke det der om morgenen, ikke? Hvad er det skød med sådan en BB-gun, eller sådan? Skød med sådan en hardball. Jeg fik bare sådan en... Sleeping dart lige raven. Ja. Så står de bare deroppe med pusterøg i virkeligheden. Er det sådan low security fængsel, der skal gøre med mig? Ja. Eller det kan vi gerne faktisk. Ja, den er da forholdsvis nem. Det var det? Der må jo være nogen, der har... Fil! Oh, shit! Det er det eneste, jeg ser efter en mand. Jeg ser bare alting i filer. Det er bare sådan The Matrix, der bare ser filen, der kører ned. Ja. Hvad fanden foregår der? For tæsk, skal vi miste den ting, vi har stjålet. Det går bare helt amok på os. Så nu gemmer vi her til en telegram, der kommer ud. Er du med? What? Vil du tæve den uskyldige doktor? Vi skal lave vores job-ting. Nu giver fuck, man. Kom her, doktor. Men jeg havde lige en rød nøglefølsen, så man kunne komme derinde egentlig. Jeg tror, jeg en rød og en blå eller sådan. Okay. Eller en grøn og en blå, ikke faktisk. Skal jeg have en politiuniform, så vi kan stå og feel ud, han ikke tænker over det. Han tænker bare, nå. Ja. Han har bare gammel smadret herinde, det er meget fint. Så skal vi selvfølgelig også lige have en feel igen. Ja. Sådan lidt sørgelig, når det egentlig ser sig selv. Sådan lidt. At det måske ikke var smart bare at stå midt på dagen og bare... Det skal simpelthen virke, gas. Hvorfor fanden skulle det ikke virke? Det gjorde den. Det kan godt være, at den var stærk nok eller sådan. Det kan godt være, at den mindste level kun kunne klippe papir over eller sådan noget. Mm. Og selvfølgelig, den lavede to file, der gaffede det sammen. Det er meget effektivt, så skal du bare vide. Ja, åbenbart. Så har du hyggeligt brug politiuniformen her, for eksempel. Hey, Mr. Officer. Så jeg arbejder hårdt. Come on. Wait, what? Snakker han. Så jeg sidder her, han er drunk. Oh my god. Nå. Prøv at se, om han gælder, om han har noget... Nå, det er fitness, okay. Jeg vil godt lige løbe op og stjæle et eller andet imens. Ja, det var bare for at se, om der var nogen, der havde gaffet det. Jeg prøver lige at stjæle. Ah, pisse, vi lige tæder dem der. Hey Chris. Fuck you, Mål. Godt det der. Så har jeg lige sådan en it's okay when it's in the freeway. Så ligger den her. Prøv at se, hvad der er i de der brev der. Kan jeg det? Nå, det kan man måske ikke. Ja. Martin har en brev til jer. Så er det bare et kærligste brev. Så tror han bare det for mig. Prøv at give Martin det. Er du nye friends, Jan? Dude, blik med. Han er til. Hvordan kom du ind i deres miljø førhen? Det er bare sådan nogle random, man kunne bare trykke på os. Nå, okay. Hvad er det? Martin og Paul, vi skal finde. Ja. Hey, Paul. Hvad er han til dig her? Han er ikke glad om at... Okay, du kan tage ham. Politiet er her, mand. De kan ikke se noget, der er så meget skum. Bare sådan skumbad, vi har fået. Ja. Kan jeg lægge de her brev, der skal jeg? Hvad laver du? De tog ham, fordi han prøvede at bekæmpe dig. Men hvorfor prøvede han at bekæmpe dig, jeg mener? Du har sgu da lige stået og fucking viftet med hans brev foran ham. Hvorfor tror du selv? Så er du ikke så glad for mig, hvorfor jeg tæder ham, altså. Nå. Paul, er det ikke også Paul, vi skal tæve, egentlig? Nu skal I se her. Paul skal tæve. Giv den. Kom her, Paul. Altså, det er jo super godt at være
Ja, så flex. Sexet. Okay. Så siger vi det. Kan bare beat people up, man. Er der behov for det der, eller? Nej. Let's get out. Altså, jeg tænker... Vi skal bare have de der forbandede feeder efter. Det finder dem på hos igen. Så får man bare test konstant, hvem har gild der. Du vil bare give ham der Martin og Paul deres brev der. Jamen, det er vigtigt. Oh. Nå, det er ikke så spændende. Der var ikke noget tilbage i ham, efter du var rød og ham. Blev taget to gange. Han er bare blevet tom skald af et menneske nu. Mm-hmm. Det er fedt. I have nothing left. Det der er farligt, hvis han ikke har noget tilbage at lose. Altså. Ja. Til lose-scanner. Hvad har vi? Havde vi ikke en fil for os? Den blev jo også stjålet. Du havde både filen og den der cutter på dig. Nå, det var ikke det, sådan noget. Nej. Jamen, også efter da. Men det er også det, der fik jeg til igen, jo. Ja. Er der police? Hvad tager man? Hvor er der bruger den? Nå. Tror ikke helt, han er til at slå ham. Hvor den er. Åbenbart ikke. Han lader ikke noget at gå ham på. Bare sådan. Lad os ikke slå ud af noget som helst. Det var bare sådan noget Matrix. Dodge. Noget. John Gunman Anderson. Altså, jeg kan vide, om de så får nye ting sådan i løbet af spillet. Altså, bare altså folk? Eller. Ja. De andre, jeg tror jeg. Tror ikke fordi jeg ser jo sådan lidt... det ligner lidt, som vi efterlod deres inventory sidste gang. Jeg skal se, om vi får... Det er helt store. Jeg skal se, om vi får nogle... Hey, Gil, hvor ligger sammen i støv? What up, Gil? About to die. Jo, nu ja. Kan vi bruge det der metal sheet, som er spændende? Helt fan. Det var til skovl, blandt andet. Så han bruger den, han gik bare lige forbi, og så var den døde mand der. Døde mand i form, okay? Ja. Og tød ham til døde. Selvfølgelig. Du kunne bruge metal sheet til at lave sådan en skovl. Og nu skal jeg se, hvad det er. Hvad jeg skal bruge det til? Der kan du også tool handle, gør ikke den? Og så kan du lave... noget armor ud af det åbenbart også. Hvad? Så kan du tage din... Du kan tage dit inmate... outfit. Hedder. Ja. Så bliver det duct tape noget metal sheet til. Hvad sker der så? Play this. What? Armor og lignende noget. Fedt. Okay. Hvor er det en telefon her? Jeg kan lige godt huske. Vi så for lang tid siden. Så jeg har brugt for 15 dage siden. Sådan. Okay. Det er jo ingenting, men vi har jo en plan nu, altså. We have a plan. Så bare stick to the plan. Mhm. Det kan måske også være, at der sådan kommer flere filer, og man så skal finde andre måder. Officer, please. Okay, black inmate going crazy. Timber. Placerer os lige over. Så altså valgt. Alt på, at de ikke undersøger vores celle igen. Vores ydmyge celle. Håber bare lige, han kommer her til over mig. Det var den der, ham der jeg bedte om. Ja, men Ja. Hvorfor? Er de efter mig? Det er kun ham, der er efter mig. Nej, det er kun ham der, Paul der er sur på dig. What, Paul, der er så god ven for? Så må du stjæle for ham. Lige hjælpe ham med noget af byrden af hans... Ja. Jeg kan mærke, at du har nogle meget tunge lommer. Skal hjælpe dig med at ja, de bære der, på det. De vejer meget på dig, at du har alle de ting her liggende. Så er der lige pludselig ikke flere file tilbage. Boop. Jeg ved, man kan bruge den der handfan til. De har metal sheets, altså nu må du snart kunne lave en kampvogn. Jeg går ud for, at man skal bruge til det. Så kun det er sådan komponenter, du får i andre baner. Ja. Specielle baner. Hvad var det, jeg lige sagde, jeg ville undersøge? Det var ikke, men nu er det nighty night. Fedt.
Hvorfor spørger du det nu? Yes. Det er pænt med det. Farvel. Nu er det mere fængselsshow, jeg ved ikke. Jeg snakker aldrig om, hvad der sker om natten. Sådan er det bare. Hey, det er Christian her. Jeg håber, I kunne lide den video, I netop har set. Hvis det er tilfældet, må I meget gerne smide en like. Måske også skrive en lille fin kommentar, så vil jeg prøve at holde et øje med dem fremadrettet. Hvis I gerne vil se mere shenanigans fra Pixel TV's YouTube-initiativ, så er det selvfølgelig bare at smide en sub. Så kommer de direkte ind på jeres forside af YouTube. Lækkert, lækkert, så kan I holde med det. Og hvis I har lyst til at se lidt mere af, hvad jeg går rundt og laver, så kan I tjekke min kanal ud. Der er også et hav af livestreams og andre videoer. Og så ellers er det bare at holde øje med YouTube-kanalen, indtil næste afsnit kommer op.